kan knude i det her lyserøde uldgarn. Så laver jeg det, 2, 3, 4. Laver jeg det her i stedet for. Også fordi det passer i det der lyserøde her, så det skulle selvfølgelig være det. For lige at holde. Så bliver den sidste 2, 3, ja. Nu bliver den sidste her. Nu den der. Så lige have den op i den der også. Ja, så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det. Så lige have den her også. Så fik jeg lavet knuderne her. I de her. Og så skal jeg så sy perlerne her på de her. Så det gør jeg. Og vender tilbage, når jeg har gjort det. Okay, det gør jeg. Så har jeg fået syet alle perlerne på her i de her rosetter, men nu er jeg ved at lave med sådan en silkebånd her. Jeg er ved at lave sådan en blomst her, og man trækker den på snoren, og så laver man de her, går lige igennem og laver sådan nogle spidser. Sådan ligesom de her sten, de går sådan, den krøller sådan her. Her trækker man til, sådan, og man skal ikke trække den helt igennem. Der er 3, jeg tror jeg skal have 5, hvor jeg er oppe her. Og så går jeg ned igen, og man laver sådan en silkeblomst. Og vil lige trække til.
lige indtil den laver den der lille fold der. Sådan der. Det er fire. Så vi skal have en til der imellem her. Så jeg har et ulige antal. Sådan er det tit med blomster. De har jo et ulige antal blade. Så går lige ned en gang til her. Sådan. Lige trækker den igennem der. To, tre, fire. Og jeg kunne godt have en der også. Godt have en her imellem også. Prøv at gøre dem lidt tætte her, der. Vi har en der også. To, tre, fire, fem. Og der er nu seks. Så skal vi have en der for at få et ulige antal. Der. Heroppe imellem. Der. Sådan. Der sådan. Der, så har man sådan 6-7 blade ude her. Og så ind i midten her skal jeg have en perle. Det så gør jeg, klipper lige den her over. Binder en enkelt knude. Det er mere for at bare så det holder. Fordi der er jo ikke noget, der skal holde så. Sådan. Fordi den bliver syet sammen jo. Sådan. Så har vi den her. Og så skal vi have en perle i midten der. Eller i hvert fald noget, der skinner. Det skal man nok være sådan en her. Vi har sådan en her i. Sådan der. Så lige husk at vende den rigtigt. Der er sådan en her i midten, tror jeg. Ja. Den var grøn. Det skal det ikke være. Der er nogen blå. Ikke så små. Au! Ikke så små. Så må vi tage dem i blanke. Der kunne også være en lyserød. Kom så. Det kunne være sådan en her. Ej, den er for kedelig. Skal være blank, tror jeg. Er det en her? Ja, den må prøve. Der er måske ikke flere. Ah. Den her, den er lyserød, tror jeg. Den der. Den der. Og så den er også god. Sådan en. Men den er for stor. Den der. Den der skal være en. Den er sådan lidt rødfarvet. Det må være den. Hvis de har tråd. Og vi ser, jeg satte perlerne på her og der, rundt her. Så det er sådan meget perlebroderi på den side her. Jeg kan
lige trække nålen her sådan. De har de her øjer her i siden, som to øjer, så det bliver syet på, ligesom en knap næsten. Ligger den der. Oh, de er meget spidste nål her. Lav lige de her perlenål her, det er nogle fine tynde nogle. Og den røg det af. Gør lige sådan. Lige lave en knuse. Så. Løb lige den her i midten her. Så ved ikke, om der skal mere på. Det tror jeg ikke. Jeg tror, den er ved at være færdig, den her side her. Og så hvis det er, så skulle det være sådan en lille af de her. Og de her jojoer, sådan en lille jojo. Nu er den her så for stor, men der skal være sådan en lille en. Det skal være en lille jojo. Man skal finde i, måske i noget lyserødt. Lad os se, hvordan vi laver sådan en. Kunne måske være det der, sådan et stykke her. Ja, vi kan godt lave det i den her. Men så lave en lille rund. Og lave sådan en rund cirkel. Vi gør det på bagsiden her. Man kan tage sådan en her. Og så tegn rundt om den. Med en. Prøv med sådan en her. Ja, det var for stor. Den er nok lidt kraftig, den her, men jeg prøver lige at lave rundt her. Så vi har sådan en cirkel her. Den er ikke så stor, den her, men det skulle den heller ikke være. Jeg klipper den ud her. Nej, det går igennem, det går ikke nok. Så, det jeg så gør, prøv lige at stoppe her. Oh, jeg må ikke sige noget. Vi laver den cirkel her, jeg stopper. Jeg skulle lave sådan en jojo, som jeg så har taget her. Og så klipper jeg den ud. Den skal nemlig ikke være så stor, så jeg klipper lige på den her blå streg her. Og dem kan vi jo lave lige så store og små, vi vil. Sådan der. Så skal vi have en tråd. Ja.
lave en knude. Så tager vi dem her ud i enden her, og så syr vi sådan en ristæng hele vejen rundt. Åh, det skal være den vej her. Nej, sådan der. På bagsiden. Og så syr ristæng, små ristæng hele vejen rundt her. Man kan også folde kanten, men nu gør jeg så lige sådan her, ja. Jeg ved ikke, hvor stor den bliver, men nu viser jeg i hvert fald, hvordan vi laver den. Så skal der måske laves lidt flere. Små ristæng her, hele vejen rundt. Man kan også lave sådan nogen her, så trække den uden på en knap. Så når man ligesom får stof. Hvad her det? Beklæder knappen med stof. Så kan man jo lave dem på den måde her. Så er jeg her. Hele vejen igennem. Så det gør jeg, at jeg trækker dem sammen, sådan her. Så laver jeg lige sådan en stæng, så jeg låser den her. Låser den her i midten. Sådan. Så har vi den her. Så vil jeg sætte der. Der. Så vil jeg sætte den ind i midten her. Man kan så lave flere af dem, men nu laver jeg lige den første her, for lige at vise hvordan. Og så kan man sætte en perle i midten. Enten en perle, eller hvad kan man? Syr den lige et par stæng her. Man kan også sy hele vejen rundt på den, så den bliver liggende ned her. Og der laver man bare sådan nogle ristæng. Så er den op her, og så tænker jeg, at man har sådan en lille... Ej, den er for stor. Den var for stor. Hvad kan man lægge i midten? Ej. Læg sådan en her i midten. Ja, det gør jeg. Jeg lægger sådan en af de her plastikrinsten i midten. Når der nu er perler på. Sådan.
skulle have et sten med, så jeg skal komme op igennem. Oh, der. Jeg tager lige til. Den er nemlig lidt større, den her. Og sådan kan man jo blive ved, indtil man synes, at nu er den pyntet nok den side. Og man kan jo så lade den være, som den er nu her, og så gå over i en ny side, og så når man vender tilbage, og så måske lægge noget mere på. Sådan. Den skulle ligge sådan der. Så bliver den sådan der. Så den blev sådan. Ja. Så lige går det lidt ud. Sådan der. Så vi får det hele med sådan der. Det var den sidste, jeg satte på perler. Så jeg lader den være sådan der. Det er sådan lige en glimmerside. Ja.